Early journey down. Charlton have made this ground something of a year. Last 16 at home in the league. They haven't tasted defeat. Charlton runs early in his tenure as his side look to bounce back from that defeated fourth official. So Leicester City get us underway and they'll attack the goal away to our right. Might be slightly. It's okay to resume, and it will be a Leicester corner. Taken short here to Monga. Fatawu. Excellent cross. The ball from Coventry. Nice take on the half turn as well by Doherty. This is after. Op imod Ayew, der er ikke offside. Altså de er tilbage igen, men en ganske fin afslutning af geneseren, som bliver buet. Jeg går ud fra, at det må være på grund af hans fortid hos Crystal Palace, der jo altså også er en klub fra det sydlige London. Altså en meget lang turnering, så der kan ske utrolig meget. Her hvor der måske er noget undervejs for hjemmeholdet. Apter er tæt på lidt. Er med for tredje gang fra start. Som sagt, altså et menneske meget vel være sidste eller deromkring kamp for Leicester. Men der var jo også en lang periode under Alan Kirbysley, hvor det så rigtig godt ud. Blandt andet med et par gode danskere. Fatawu, ja, hvorfor ikke forsøge sig? Og når man kan få lidt hjælp også derindefra. Lloyd, der godt være blevet rigtig farligt. Jeg er ikke sikker på helt, hvorfor han går ind og prøver at hætte til den der, i stedet for bare at lade Kaminski tage sig af den. Det er ikke en afslut. Nogle kombinationer. Ikke offside her på Fatawu. Indlæg, som Vestergaard var lige ved at komme til. Og i den sidste ende er det Lewis Page. Blot hans anden kamp, Championship debut. Spillede 45 minutter i Carabao Cup'ens anden runde, mener jeg det er. Hvis det ikke var første. Imod det finder vi også ud af, om der er nogle klubber, der kommer efter dem. Jeg tror principielt set, at Leicester er villige til at høre på tilbud fra alle. Det der glimrende ting lige før, at Casey kan finde en inden foran. Sonny Casey. Han er også ny i klubben, kommet til. Og Blackpool også. Den tredje bedste række. For en ellers... Der er begået frispark i duellerne inden foran, selvom bolden kommer helt på tværs over til Lloyd Jones. Ja, og der behøver man ikke kigge mange sekunder i dommerbøgerne. Man må altså ikke. Mulighed for Tyrese Campbell. 2 mand over for sig. Han skyd. Conor Coventry. Det der var bare en kanonkugle på vej i krogen, men Stolarczyk med en formidabel. Den bold havde jeg set inde. Hvordan han kommer derop, den polske keeper, det ved jeg knapt. Sikke en afslutning, og hvilken formidabel. Nej, de behøver ikke nødvendigvis sidde og savne Mads Hermansen. Fjerde hjørnespark til Edwards & Company. Indadskruet bliver det tæt ind under... Stolarczyk får sig et frispark. Bliver løbet ned af... Prøv lige at se den her. Skruer ud af, op imod krogen. Det er da tæt på at være overtrædning, den der. Jeg synes, det er en helt formidabel afslutning for Conor Coventry. Ikke mand, der scorer meget. Ian kunne det komme ind og udlignede. Desværre for dem, så var der altså et sejrsmål undervejs for Preston. Men han kommer til at huske resten af sit liv, selvfølgelig. Unge Mongo. Eller Monga.
hælder det meste væk, og lidt desværre indlæg i den højde. Begge spillere ryger i græsset. Edwards og Fatawu. Jeg ved ikke, om han rammer Edwards i ansigtet her, hvor det er Chowdhury, der ligger ind. Slut på første halvleg. Klap salver ned over Charlton i særdeleshed, tror jeg det er. Og med billedet af Cifuentes, så er det på tide, vi holder. So Dawu and Monga and frontman Jordan Ayew. So Charlton in the red shirts, white shorts, his feet away from Josh Edwards. Knew exactly what he wants to do. Find that far top corner. Perfection. You do simply not stop these. Goal worthy of winning any game. Tiltale fra dem. Ja, det var virkelig lige. Casey. Så Clowley Apter med. Indlæg, som Okoli kommer på. Campbell. Afslutning. Mere Campbell. Og for Chowdhury bliver til hjørnespark nummer 8. Ja, det er en kamp, som også lever bedre her i anden halvleg. Det er jo altså også tit, når der kommer scoringerne, så sker der et og andet. Coventry smider den ind med det samme. Det er lige før, der kommer lidt problemer her. Stolacic i anden omgang. Han er i gang med en rigtig den polske keeper. Og det vil altså være første gang siden januar måned, at de vinder på fremmed græs. Leicester, hvis det lykkes for unge Monga, så kan de sætte Ayew ud på en kant. Her hvor der er indlæg fra Page. Se hvad han har til os. Vestergaard selvfølgelig med fremme. Og Kohli begår frispark i processen. Relativt dybt og så leve på omstillinger. Apter indlæg med venstre. Og Kohli med hovedstød. Man kan se også hvorfor ham her har fået god omtale i de første kampe. Fatawu skal sparke, og hvis han gør nogenlunde lige så godt som det mål, han smed op i hjørnet, så kan der godt gå hen og blive et farligt hjørnespark det her. Helt over imod Vestergaard, der hætter den på mål. Leeburn skal have sluppet bolden og komme ind i feltet selv. Apter på højre. Han skal have den til venstre, men han får hjørnespark. Det 10. Han bliver tvunget ud til sit højre ben. Det er ikke lige så stærkt som venstre benet. Jeg tror allerede den hurtigt taget fra Edwards. Ja, bold. Den her gang helt over i det bageste område. Stolacic kan ikke komme til. Hvor er det dog tæt på, at den der smutter ind via hælen på Conor Coventry. Stolacic kommer ud og slår et stort hul i luften. Kommer her, bedyrer, at han bliver forstyrret. Leeburn synes jeg ikke gør noget, i hvert fald ikke noget, der skal fløjtes for. Og det bliver der heller ikke. Og der er de godt nok heldige Leicester. Underløber måske en lille smule, man spillede på leje i Leyton Orient i sidste sæson. Her var det et udmærket indlæg. Jannik Vestergaard tæt på i anden sæsontræffer af danskeren. Scorede i premieren imod Sheffield Wednesday. Gen Edwards. Nærmest et frit hovedstød fra Conor Coventry. Og nu har vi her kamp. Først super afslutningen udefra, så hele forsøget og mere eller mindre tilfældig, og så den her ganske udmærkede mulighed, hvor han Daka med noget af en mærkelig clearing, og den sejler nærmest i med. Dejligt langt indkast, som er lige ved at overraske. Edwards, der kaster sig langt.
Han virker faktisk lidt overrasket, men han ser den formentlig også sent, Stolacic, men den er... Det der... hvor er det? Fatavu taber den alt for let. Mulighed! Hvor er det en stor chance. Og Jannik Vestergaard går nærmest lodret amok på. Det var heller ikke spor imponerende, den måde han mister bolden på. Der kommer der en afslutning for Doherty, som jeg tror de fleste havde regnet med skulle ikke. Vi gør ham en masse godt. Fremragende blokering. Mere Coventry. Synes han har været virkelig stærk i kampen her. Der er begået frispark for inden. Fløjten har lyttet for længst før Lloyd Jones smider den i kassen. Det er igen den her regel om, at man ikke må koncentrere sig om, men man må ikke tage en spiller ud, som Edwards gør her. Og det er jo Kohli, han lige tager et nyt indlæg. Ny clearing for Vestergaard. Her er han, Silko Thomas. Peller for, at der skulle være hånd på den. Det kan gå hen og blive en meget, meget vigtig sejr, det her for Leicester i en svær tid. Leicester møder Birmingham på hjemmebane på fredag. En svær kamp at skulle have nu, lige hvor transfervinduet er for alvor sådan ved at lukke. Og ham her kommer ind. Han er altså en legende hos Charlton. Det skal jeg nok fortælle om et øjeblik, hvorfor. Der er han involveret. Den der skal de have mere ud af. Det var måske chancen for dem. Det er ikke Gillespie, som jeg var inde på, men Lloyd Jones, der kommer højst. Der har han mere eller mindre et frit hoved. Connor Coventry sparker. Skal møde Queen's Park Rangers på udebane i det næste opgør her, hvor der er offsides på Olaofe. Der er ikke så meget at diskutere linjedommer. Ramsey i hovedet på. Skal de også gøre, de skal tro på det, så længe der er sekunder. Den der. Det er lige før, at der er en udligning her. Kontrol, og han slipper lidt heldigt med. Afsted med bolden. Patson Championship. Charlton skal nok volde mange problemer for adskillige mandskaber, der kommer her til The Valley. Måske et sidste hovedstød fra Jannik Vestergaard i opgøret. Har været virkelig stærk, den 33-årige dansker, og det blev det. Leicester vinder den her kamp med 1-0. Fatavu. Listen guys, so make sure you've got your tickets for